Hej igen. Hej igen. Men vi har fået lavet det her. Oliehalløj. Og de bruger det hele. Ja, men Virker det? Du skal op på en hvorfor- redstone torch. Nå, Og der skal kul i den der, og du skal op på en redstone torch. ja, det var da smart. Jeg havde ikke et stykke redstone på mig, der. Au! Hvem slår? Ja, det ved jeg ikke. Ad! Jeg står bare og skyder mig. Hvad for en? Et skelet. Nak. Ui, creeper. Nej, vores min! Ej, møg. Nå, nice. Nej, det er faktisk overhovedet ikke smart. En creeper! Ja. Nej, ikke huset, ikke huset. Husk nu, der er en kyllingefarm nede under det hus der. De må ikke dø. De Så skal det lyder, leve. hvis du dør. Nu ved jeg, hvad fejlen er. Ja, du har glemt at bruge redstone. Nej, Hvor blev den af? Det her lag, det er irriterende. nej! Hvad har du gjort af det der grønne noget fra kaktus? Jamen, det kondensede jeg, vist nok. Fuck. Må jeg tjekke det? Nej. Så må vi håbe, at det her det er nok. Det er det bare ikke, tror jeg ikke. Hvad er det der også, du skal bruge kaktus til? Jeg skal lave sådan nogle vandprofessionelle rør. Men ellers så virker den her olietingestik. Så løber jeg ud efter det der kaktus igen. Nej! Prøv lige at se, der er to af de der... Hey, vent lige, jeg har spider-jockeys. rent faktisk noget. Der er to af de der spider-jockeys. Okay, flot. Hey, jeg kan lave det der pipe-halløj. Nej, pipe-halløj. De der waterproof. Pipe. Har du nogle af de der grønne ting, man brænder? Nå nej, vi har en kaktus, ja. Kan du ikke lige kondense den? Nå, hvordan laver man det der rør? Prøv lige at give mig den der... Hvordan laver man det der rør? Eller? Jamen, der skal du have det der, ja, tak. Ja, nu blev det var det, jeg har. Sådan her. Jeg er sulten. Har du nogle af de der... Har du flere? Har du med i kaktus? Ja, så. Vi skal sove. Nej, jeg vil sove inderst. Det er hyggeligst. Kom her og sov. Jeg skal lige hjem til Sverige. Sov nu, Simon. Så. Du forsvandt bare her. Sæt. Man skriver ikke, mens man sover. Hvad laver det der rør? Det kan du bare smadre. Det går bare ned i ingenting. Men det er ikke meningen, vi skal have det overhovedet. Hvorfor er det så sat det? Det forsvinder hurtigt. Sådan der, nu virker det. Juhu! Sådan der, nu virker det. Juhu! Jevi. Den her, den går ned. Hvad går ned? Den her rørtingest her, der går ned. Hvorfor har jeg fået 2 af de her cactus pipes? Fordi du har smadret dem. Nå. Og det er derfor, den ikke virkede mere. Så nu har jeg sat dem. Sådan der. Så pumper den olie. Nøj, den pumper meget olie. Det går stærkt, hva'? Prøv at se, der er allerede en spand her. Altså hver af de der takter, det er en spand. Hallo, hvorfor er det, jeg ikke får liv? Er du sikker på, at du er fuld mad? Nej, næsten. Så er det derfor. Lige nede i kyllingefarmen. Det var faktisk ret godt ramt. Au. Men skal man have helt fuldt liv? Ja. Ja, der kom nogen. Hvor nice. Hey, kan de kravle op og stige? Nej. Men hvorfor har jeg nu lavet det her? Det er dumt.
Skal jo lige have loven der noget sted. Jo. Jeg laver parkour. Nå. Kan vi ikke bare fjerne hegnet helt? Nej, Et æg. det er bare så, vi ikke falder derned. Yep. Jeg fik det. Så går jeg lige op og kondenser en hel masse æg. Nej, Jo, vi skal have en større kyllingefarm. nej. Jo, hvorfor ikke? Meningen med alt det her møg, det er, at vi skal få EMC, ikke miste EMC. Jo, okay, så lav en større kyllingfarm. Nej, vent lige, vi skal lave et system, der automatisk pumper dem op i den her. Tror du ikke godt, man kan lave det? Men det ved jeg ikke. Vi har 13 af dem her. Et æg mere. Yes. Vi har kun et æg. Du må ikke bruge det. Nej, det er godt sige. Jeg vil heroppe og stå. Hold kæft, hvor er jeg uheldig. Jeg er bare pisse uheldig. Har du lige brugt vores sidste æg? Nu har jeg brugt det. Der var det ikke herinde. Nej, fik du det? Mm. Jeg ramte dig. Der var ikke PvP på, så. Det kunne du bare ikke. Det her det er en fed hule. Hvad skal vi lave? Skal vi få lavet den der MC energitingest? Hvorfor har du lavet gunpowder? Jamen. Det havde jeg lige lyst til. Så lægger vi det derinde, så laver vi æg for det. Gå nu ud, kyllinger. Lige før var I helt... Hvad laver du nu deroppe, chicken? Møgkylling. Ja, det var synd. Ej, nu kan man se jorden i huset. Det er ikke pænt. Og skov. Den her. Var det lige en kylling, der døde der? Hvordan døde den? Men jeg er lækker. Ja. Sådan der. Eller hvad laver du herinde? Jeg kaster æg. Nu er der mange kyllinger i hvert fald. De skal nok lægge mange æg. Jeg vil få masser af MC på det. Ja, det håber jeg sandelig, fordi det er godt nok irriterende at høre på. Har du lyd på? Ja, selvfølgelig har jeg lyd på. Det har jeg ikke. Okay, please stop det der. Nej, jeg skyder lige det sidste af. Prøv lige at se det her hønsebad herovre. Ja, det må du nok sige. Det er populært. Det var godt, jeg lavede sådan et. Mand, der er mange. Vi skal have et mere. Jeg kan ikke komme op. Der er ikke noget at gøre. Vi er nødt til at have et mere. Oh my god. Hallo. Jeg har gravet et lille bitte hul. Straks valgkylling. Kan kyllinger godt lide at være nede i bunden af ting? Nej, for helvede. Stop fyldt med... der er så mange kyllinger, at de flygter. Ja, de flygter. Ja, de flygter ud af et hul og ind til en edderkop. De er jo meget dumme. Nej, jeg havde lige lukket det, og så åbnede det sig igen. Så luk det. Her, jeg har en god idé.
Væk med jer dumme kyllinger. Skrid med dig, kylling, du drukner. Hvad laver du? Altså det der bad, det var meget populært. Så jeg. Så jeg laver et mere. Se! Straks er der en kylling i. Men det derovre, det er åbenbart bedst. Ja, det er varmest. Det har været der længst tid. Det er det kendteste. Vi skal lave en sauna. Jeg har nogle flere æg. Nej, stop. Hvorfor er der ingen kyllinger herinde? Det har jeg brugt så lang tid på at lave. Wow, det flyver rundt med kyllinger herude. De har set, at man kan komme op her. Nej, nu faldt jeg ned til. Nej, du skubber mig. Det der er populært. Ad, man kan ikke komme op. Nå, vi skal til at sige farvel. Farvel. Farvel.